Det, som jeg håber, der kommer ud af sessionen i Bureau 2019, det er, at vi får en lidt livlig debat om, hvad det er for en bureaufremtid, vi gerne vil have. Fordi i virkeligheden, så, sådan som jeg ser det, så det er ligesom at snakke om fremtiden. Det er egentlig kun interessant, hvis man sætter det sig som nogle mål, man vil arbejde efter, eller nogle ting, man siger, det skal vi i hvert fald ikke hen. Så jeg håber, vi kan få skabt lidt debat. Jeg har fem hypoteser med om, hvad det er for en fremtid, vi vil have i 2019 fra Bureau. Og de er måske sådan lidt lange egentlig at rulle ud her, men man kan sige, det der egentlig er kernen for mig, det er forhåbentlig at få skabt nogle hypoteser, som man enten kan tage afstand til, eller som man kan engagere sig i, sådan så vi lidt aktivt forholder os til som branche. Hvad er det for en bureaufremtid, eller fremtid, vi gerne vil skabe sammen, i stedet for at vi sætter os ned og venter på at sige, det bliver spændende at se, hvad der sker i 2019. Og hovedudfordringer for kommunikationsbranchen, det er måske at finde at lande på sine ben, kan man sige, efter en masse år, hvor der er sket en masse nyt, en masse nye medier er blomstret op, en masse nye typer af måder at arbejde på og kommunikere på er blomstret op. Og nu skal vi ligesom finde frem til, eller tilbage til at sige, hvad er egentlig kernen i det, der er vores, man kan sige, vores sådan, faglige backbone? Det synes jeg, vi mangler. Og hvad tror du, kernen er? Jeg tror, at kernen er noget meget forskelligt, afhængig af, man kan sige, hvad man arbejder indenfor. Så en af mine hypoteser, det er, at vi kommer til at se et meget mere sådan fragmenteret, differentieret bureaubillede i 2019. Så derfor skal vi heller ikke være så bange for, at vi kommer til at blive mere specialiseret, og vi måske får vi ikke brug for sådan en dag som i dag, men vi får brug for flere dage af det her, hvor vi samles om nogle faglige ting, som er mere nicheorienterede.